Man kunne vel starte historien om det danske kolonieaventyr med vikingerne og slutte med at hævde, at Danmark endnu i dag er en form for kolonimagt i Nordlanden. Jeg vil imidlertid betragte den ekspedition, der i 1618 sejlede fra København til Indien og to år senere grundlagde Trankebar som begyndelsen, og ændringen af Grønlands status til at være dansk amt i 1953 som slutningen. Dermed har jeg ikke sagt, at man ikke kan anlægge kolonihistoriske betragtninger på perioderne før og efter, blot at der er grænser for, hvad man kan nå på tre minutter. I denne begrænsede betydning handler dansk kolonihistorie primært om aktiviteter i Indien, på Afrikas vestkyst, i Karibien og i Nordatlanten. Nok om rammerne. Kolonihistorien er paradoxalt nok en utrolig interessant del af Danmarks historie, fordi den godt og grundigt sprænger de traditionelle Danmarks historiske rammer. Det skal forstås på tre måder. For det første er dansk kolonihistorie i virkeligheden undersåtterne i det dansk-norske monarkis kolonihistorie. Centraladministrationen i København, skibenes besætninger og befolkningen i de oversøiske besiddelser bestod i vid udstrækning af personer, som kom fra Norge, Island, Slesvig, Holsten eller et sted helt uden for den danske konges riger og lande. Et eksempel er den islandske bøsseskytte Jon Olafsson, som i 1620'erne sejlede til tankebar og senere nedskrev en af 1600-tallets vigtigste rejseberetninger fra Indien. Et andet eksempel er den største af de danske sukkerøer i Vestindien, St. Kreuz, som i lange perioder var domineret af britisk drevne plantager. For det andet kan koloniaktiviteterne kun forstås inden for en fælles europæisk ramme. De eftertragtede koloniale varer, krydderier, bomuldstekstiler, Sukker og selskind skulle skaffes i hård konkurrence med de større europæiske kolonimagter, som man så i øvrigt efterlignede efter bedste evne. Ekspeditionen til Trankebar var i realitet et hollandsk projekt. Havnebyen Charlotte Amalie på St. Thomas, der på et tidspunkt var kongeriget Danmarks største by, var ikke en dansk, men en stærkt kosmopolitisk by. I slutningen af 1700-tallet proficerede Danmark, og især København, af, at England, Frankrig og Holland ustandsligt lå i krig med hinanden. Dannebro blev brugt som et neutralt bekvemmelighedsflag, og København blev kortvejet Europas vigtigste stabelplads for koloniale, men egentlig ikke danske varer. Og det berømte danske slavehandelsforbud fra 1792 var i høj grad et forsøg på at lægge sig efter et forventet britisk forbud. For det tredje er dansk kolonihistorie historien om mødet med store grupper af ikke-europæiske befolkninger. I Indien måtte den danske kolonieradministration modvilligt afgøre konflikter mellem stridende grupperinger af kaster, i Afrika måtte man spille med i de afrikanske staters interne magtkampe, og i Vestindien leve i frygt for, at det store flertal af slaver ville gøre oprør. Som det skete på St. Jan i 1733 og igen på St. Croix i 1848. Det sidste førte til, at Danmark, lidt modvilligt og lidt sent, ophævede slaveriet. Med andre ord, dansk kolonihistorie er den mest oplagte mulighed, du har for at studere verdenshistorie på dansk.